Som det fremgår af programmet, så hedder jeg Allan Flybjerg, og jeg er dekan ved det sundhedsvidenskabelige fakultet, det vi kalder Health, nu om stunder. Og det er mig en stor glæde at byde jer alle sammen hjertelig velkommen til denne lægevidenskabelige kandidatafslutning. Jeg er altid glad for, når der er så mange, der møder op. I skal jo være her, det ved jeg godt, men der er så mange ud over jer, der møder op. Og jeg kan fortælle, at chancen i dag bliver overværet af over 660 personer alt i alt. Lige godt en 500 personer herinde, og resten sidder, og der transmitterer vi til noget, der hedder Vandrehallen ude til venstre. Så det er noget, der har stor interesse, kan I se, og det er dejligt, at der er så mange, der deltager. Chancen bliver streamet, mens vi foretager hele chancen her, og man vil også kunne se den efterfølgende på vores alumneportal, hvis nogen skulle have lyst til at se, at de faldt på vej op til at skulle aflægge lægeløfter og lignende. Velkomsten gælder naturligvis først og fremmest til dagens hovedpersoner. Det er jer, der sidder herovre, de nye læger. Men det gælder også alle jer andre pårørende, som jeg allerede har omtalt en lille bitte smule. For selvom de mål, I har nået, det er helt fantastisk. I har knoklet igennem mange år. Selvom det er jeres fortjeneste umiddelbart, så tror jeg ikke, I var kommet hertil, medmindre I har haft noget god opbakning fra jeres bagland. Og det er jo som end bare jeres forældre, jeres kærester, ægtefæller, bedsteforældre og børn og alle mulige andre, som også er medvirkende til, at I kan sidde her i dag som nybagte læger. Og inden jeg går videre, så skal der være en særlig velkomst til vores gæsttaler, formand for Dansk Sygeplejeråd, Grete Christensen, og dig kommer jeg tilbage til senere. Velkommen til, Grete. Vi tager i dag afsked til et hold på i alt 155 nye læger, og I skal senere i dag aflægge lægeløfte-eden. Til jer vil jeg starte med at sige hjerteligt tillykke, og særligt tillykke med en god og veloverstået eksamen, for ellers sad I jo ikke her. Der er 2 gange i løbet af året, hvor det er særlig interessant og sjovt at være dekan. Det er sjovt hver dag, men det er særligt sjovt i januar og i september. Fordi i januar og september, der tager jeg imod de nye unge læger. I går var der 250 meget unge, synes jeg, udseende læger nede i den anden ende af parken, som jeg tog imod. Det var rigtig, rigtig godt. Det gør jeg også i september måned, så det er der, hvor det er rigtig, rigtig sjovt. Andre tidspunkter, det er jo i den anden ende af maskinen, når vi har de færdige læger, som jer, der skal ud i livet. Så det er dejligt at se, som i går, unge, glade, spændte og forventningsfulde unge mennesker. Og så i dag, det samme kan jeg sige til jer, glade, spændte, forventningsfulde, lidt ældre unge mennesker, der også ser lidt trætte ud. Det I gør i dag, det er, at I slutter formelt en epoke i jeres liv, og en ny skal til at begynde. Og jeg håber virkelig, I har haft nogle rigtig gode år hos os her på Aarhus Universitet. Min første melding, det er til jer, at der bliver rigtig, rigtig god behov for jer derude. Jeg tror ikke, I går ud i arbejdsløshed, og det skal jeg også nok komme tilbage på til lige om lidt. I får travlt, for lige om lidt, så starter jeres videreuddannelse. Som nybagte læger, så er I jo fyldt op med en hel masse viden, teori, der nu skal omsættes i praksis, og I skal om kort tid, mange af jer, begynde i den såkaldte kliniske basisuddannelse, KBU'en. Det kan være overraskende svært, og jeg taler af egen erfaring. Selvom jeg er ved at være en aldrende mand, så husker jeg godt det første år som nybagt læge. Det er ikke særlig sjovt, fordi man er usikker på mange ting, og man bliver udfordret på mange ting. Men læringskurven, den er meget, meget stejl, så I bliver hurtigt rigtig, rigtig gode. I vil nemlig finde ud af, at den store teoretiske og også lidt praktiske viden, I har, den vil lige pludselig vokse med årene, som I bliver mere og mere selvsikre og mere og mere selv tror på, at I rent faktisk er gode, og I vil finde ud af, at selvtilliden den vokser i takt med jeres erfaring og jeres uddannelse går stille og roligt fremad. I tilhører det, jeg vil kalde en årgang med gode fremtidsudsigter. I er efterspurgt og eftertragtet. Der bliver diskuteret rigtig, rigtig meget de her år, om vi uddanner for få, eller for mange, eller tilpas antal læger. Og det er ikke en diskussion, jeg kan komme dybt ned i her. Der er bare en ting, jeg er nødt til at sige, det er, der er ingen tvivl om, der er visse steder geografisk, og der er visse steder fagligt, hvor man mangler læger. Og det er blandt andet på visse lidt perifert beliggende sygehuse, og i visse praksiser, også typisk perifert beliggende. Så jeg tror egentlig, vi har de læger, vi skal have i Danmark, men de er dårligt geografisk og fagligt placeret. Og I ved jo godt, både regeringen og danske regioner og lægeforeninger arbejder på, hvad kan man gøre for at lokke jer til Lemvig, Nakskov og andre sjove steder, ikke?
På universiteterne der efterlyser vi også rigtig dygtige folk. Det er både de basale og de kliniske institutter, der gerne vil have læger til forskning og uddannelse. Og lægemiddelindustrien, de efterspørger også folk, som er rigtig godt uddannet til deres forskning og innovation af blandt andet nye lægemidler. Og så er det også så heldigt, at antallet af videreuddannelsesstillinger er blevet øget de sidste par år. Så altså, det sidste lige vil sige, det er jo, at husk nu på, at Danmark er en lille bitte andedam. Der er altså også noget uden for Danmark, så man kunne også overveje at tage job med den dygtige uddannelse, I har i udlandet. Så altså, med alle de her jobmuligheder, jeg lige har ridset op for jer, så er det som bekendt svært at spå om fremtiden, men jeg synes, det er svært at opbevare pessimismen sådan ret lang tid. På vores fakultet, der satser vi hele tiden på, at lægeuddannelsen skal blive bedre. Det er vores mål, og det er vores ambition, at vi fortsat skal udvikle uddannelsen og sikre den bedste mulige sammenhæng mellem det at gå på universitetet og så det rigtige, virkelige liv, man kommer ud i bagefter. Og som led i det, der ved I jo godt, at vi færdiggjorde en reform i 2011-12, hvor man i kandidatdelen har meget mere klinik. Det er I blandt andet et produkt af. Der pågår også her en meget stor diskussion af, om I er klædt godt nok på til det arbejde, I skal, når I nu skal ud i det virkelige liv. Og det synes jeg egentlig er en diskussion, jeg hilser meget velkommen. Vores filosofi her ved universitetet, det er egentlig bare, at vi prøver at give jer en rigtig god bachelor, hvor I lærer nogle basale, rigtig gode basale ting, I kan bruge i alle mulige sammenhænge. Og så har vi prøvet at gøre kandidatdelen så klinisk orienteret som overhovedet muligt. Men I går ud nu som læger, men den rigtig gode læge, det bliver I først om nogle år, når I har prøvet jeres liv af, som jeg beskrev lige for et øjeblik siden. Altså det er utopi at tro, at I kan alt. Så vi mener, at I har en god basalviden, I har en god klinisk viden, det man nu kan nå inden for den periode, studiet tager. Og så har vi forhåbentlig lært jer at tænke, så I kan håndtere alle de umulige og mulige situationer, I kommer ud for. Fordi I vil hver dag opdage, at den her havde jeg ikke lige set komme. Der kommer en helt ny variation af noget, man ikke kan forudsige. Og der skal I jo være beredte til at kunne tage enhver situation, hvor uventet den måtte være. Et andet mål her ved fakultetet med uddannelse, det er også med en høj gennemførelse, og vi får faktisk 95% af jer igennem, og det er, som ministeriet siger, flot, som man vil sige i København, fantastisk. Et tredje mål, det er, at vi vil sikre et rigtig godt studiemiljø. Altså det er jo, som jeg sagde før, det er en meget vigtig periode i jeres liv, og I bliver formet som mennesker i den her periode, I er hos os. Så det med, at man har en god periode her som et godt studieliv, det er også vigtigt. Og vi gennemførte faktisk i 2014 en studiemiljøundersøgelse, der viste, at 95% af vores studenter er overordnet tilfredse med at gå på studiet. Der er stor interesse for de fagområder, man har fra studiestarten. De vokser faktisk gennem perioden. Og sidst, men ikke mindst, så føler man som del af et fagligt fællesskab. Og det var faktisk noget, jeg sagde til de unge medicinstuderende i går, som jo kommer fra den her gymnasieverden, hvor man slår hinanden ned for at få højst muligt snit. Det er at arbejde nu sammen, hjælpe hinanden igennem studiet, fordi det får I behov for, når I skal ud og arbejde som læger. At man hanker op i en kollega, der måske har det lidt skidt, har nogle problemer af en eller anden art, i stedet for at bekrige hinanden. Det er meget vigtigt. Nogle af jeres fremtidige forpligtelser som læge, de er jo nedfældet i det her traditionsrige lægeløfte, som I senere skal aflægge ed på. Løftet går jo helt tilbage til 1815, og det går faktisk helt tilbage til den hippokratiske ed, 500 år før Kristi fødsel. Der er en gang imellem en diskussion om det her lægeløfte, om det er sådan lidt outdated, som man siger på godt dansk, eller om det er, og dermed også er en tom retorik i en moderne tid, hvor der er politiske ønsker om privatisering af sundhedssektoren, at sundhedsforsikringer, det er noget, der kommer velbevillede folk til først, og brug af privathospitaler. Og jeg synes egentlig, at den her diskussion den er meget relevant og meget spændende, fordi jeg er faktisk ret sikker på, at netop i en tid, hvor de etiske krav til lægegerningen, de er under stedse pres, der har vi behov for netop at blive mindet om de her idealer, der er i lægeløftet. Det har været en ledesnor for mange lægers arbejde i hundredvis af år, og det holder faktisk stadigvæk i dag. For jeg vil lige runde den her del af min tale med at sige, at vi har jo stadigvæk, og det kunne være, Grete kommer ind på det også, vi har jo stadigvæk i 2016 ulighed i sundhed, og vi har fortsat behov for, at vi i samarbejde med industrien finder ud af, og har en god gennemsigtighed i, om hvordan vi arbejder sammen. Så jeg vil lige runde min første del af talen her med at sige endnu en gang tillykke med jeres veloverståede eksamen. Held og lykke med jeres videre færd og uddannelse, og tak fordi vi måtte låne jer i en årrække.
Jeg skal nu hermed give ordet over til en repræsentant, som I selv har valgt, nemlig Kan med Nina Bjerre Andersen, der sidder hernede og ser smuk ud. Og Nina, hun er jo ikke hvem som helst. Jeg skal være den første til at sige, at Nina er jo ikke kommet super hurtigt igennem studiet. Så står der smiley i min tale her. Men hun har så bidraget til fakultetet og uddannelsen på så mange andre måder, så alle hendes ekstrakurrikulære aktiviteter, dem har jeg faktisk valgt at se igennem fingrene med. Så står der dobbelt smiley. Så vi ikke godt give Nina en kæmpe stor hånd, og så kom herop.